Det er så Vlog 5 her i dag, hvor vi sidder med blogger, også kendt som Michel Hansen og min gode ven Fisefred. Og vi har nogle spørgsmål her til blogger, som Fisefred gerne vil spørge. Ja, hvordan starter du som blogger? Det ved jeg ikke. Jo, jeg tror, det var en fra Skivhus eller sådan noget, der havde en. Og så havde jeg også lyst til det. Var det mere bare for at dele dit personlige liv, eller faktisk bare for at starte med? Nej, det var for at dele. Bare dele dit liv, fordi at du føler, at du har et interessant liv, eller? Nej, det var fordi, at... det ved jeg faktisk ikke. Det var faktisk bare fordi, at... Ja, det var bare tilfældighed. Okay. Har du et spørgsmål? Ja, hvordan er det at være blogger? Det er fedt. Tjener du nogle gode skejser? Hvor meget tjener du sådan? Mellem 14 og 1500 om dagen. På at være blogger? Penge. Det kan vi godt lide. Får du så også tit sådan bare sponsorgaver og sådan noget? Ja. Jeg har fået samarbejde med nogen og sådan noget. Så hvad er dit bedste råd, hvis man skal være en blogger, der skal tjene skejser? Jeg ved ikke, få nogle læsere. Er din livsdrøm at leve af blogning? Nej. Det er bare noget sådan, du gør, mens du er ung, og så kan du være, du lukker ned, eller bliver du ved, når du også bliver ældre? Jeg tror, jeg kommer til at lukke den ned sådan senere. Okay. Efter nogle år. Så nyder du sådan, at faktisk alle i Skive og nogen i København også ved, hvem du er? Synes du, det er dejligt? Jeg nyder det ikke, men det er fint nok? Det er fint nok. Okay. Jeg tror, du er alt, hvad vi hedder, var det? Jo, så lige et spørgsmål mere. Er der egentlig mange sådan haters rundt omkring? Føler du det? Jeg ved ikke noget om det. Jeg er også det er ikke lidt ligesom Fie Laursen, for eksempel? Det tror jeg ikke. Okay. Det var alt, hvad vi havde. Ja, vi siger tak. Det var dejligt. Det var en fornøjelse. Husk at læse vores blog, og tak til Fisefred for at stille nogle gode spørgsmål.